Jeg har fået studieplads ind i København, og derfor vil jeg jo rigtig gerne ind og bo i København. Josefine og jeg søgte begge to en bolig, og vi ville gerne begge to ind mod byen. Og jeg vil sige, en af de eneste præferencer, som jeg havde, det var sådan rent geografisk, hvorhen lejligheden lå i forhold til skolen, i og med at jeg ikke skulle bruge så meget tid på transport. Og så fandt mig og Jose ud af, at vi skulle prøve at søge noget sammen, fordi det ville gøre, at vi måske kunne få en lidt større lejlighed og komme lidt tættere ind på byen. Det er da også vigtigt, udover tiden i transport, så er det også ekstremt vigtigt at gøre sig op, inden man søger lejlighed. Jo tættere man kommer på byen, jo dyrere bliver det også, og det er så de penge, man bruger på at flytte ind mod byen, det er dem, man har man så ikke i sit budget, og det kan gøre svært at leve. Og så er det jo det her med, når vi er to og skal splitte en husleje, så bliver det hele lige pludselig lidt nemmere. Altså i og med, at jeg ikke er fra København af, så havde jeg egentlig heller ikke rigtig noget netværk herinde, hvilket gjorde det ret besværligt for mig, da jeg skulle finde lejlighed. Og derfor var jeg jo nødt til at finde nogle muligheder for, hvordan jeg kunne få en lejlighed, og jeg tænkte meget naturligt, at det ville være online, det ville være nemmest. Det, der var rigtig godt i vores tilfælde ved at have alle de her apps og hjemmesider og alle de her ting, som vi var tilmeldt, det var det her med, at du var på farten hele tiden, men alligevel så kan du holde øje, fordi når først de her boligannoncer de kommer op, så går det lynhurtigt. Altså så er der sindssygt mange, der har skrevet. Jeg var lidt i en modsatte situation. Jeg stod med en lejlighed, som jeg ikke helt havde råd til at bo i, og den ville jeg gerne lege et værelse ud i. Og der tænkte jeg, hvad er den nemmeste måde at gøre det på? Der gik jeg selvfølgelig online. Efter at vi havde mødtes og fået snakket sammen, der blev vi ret hurtigt enige om, at vi skal have lavet det her CV, og hvor vi fortæller om os selv, og vi får sat nogle billeder ind, sådan så at det var os, der fangede udlejere og ikke de andre. Så det, der var ekstremt vigtigt for mig, det var, at vi havde nogle fælles interesser, og at det var en, jeg ligesom kunne identificere mig selv med. Selvfølgelig er det også en super god idé at have et billede på, så man hurtigt kan finde ud af, hvem det er, man har med at gøre. Når I er blevet enige om en udlejning, så er det vigtigt, at I får aftalt, hvordan det lejeforhold skal reguleres i en lejekontrakt. Lejekontrakten, det er der, hvor man får aftalt både særlige vilkår, hvor man får afstemt forventninger til, hvilken vedligeholdelsespligt lejeren har, og hvordan ind- og fraflytning skal forløbe, og eventuelle opsigelsesvarsler og andre ting. Og hvis ikke det står i en lejekontrakt, så kan det være ting, man nemt bliver uenige om senere i et lejeforhold. Og sætte meget klare linjer, da vi mødtes første gang og sige, hvordan er lejlighedens stand, hvordan er kontrakten været, er depositum og så videre, så alt formelt er det egentlig bare på plads. Også når man er som os, altså det er første gang, vi skal flytte hjemmefra, og man vil bare gerne ud i en fart eller sådan, ja. Og så kan man hurtigt komme til at rode sig ud i et eller andet, hvor man måske skulle passe lidt mere på. Når du skal leje et værelse, så er det en god idé at sørge for at få et møde med din udlejer og komme op og se det lejemål, du skal leje, inden du begynder at betale depositum eller forbetalt leje eller almindelig husleje til udlejeren. Derfor er det også vigtigt for mig, at der lå et depositum, og der lå nogle klare aftaler omkring, hvordan økonomien i det skulle være. Fordi det giver mig en eller anden form for tryghed, men samtidig så giver det jo også Elias den her tryghed, der gør, at han er sikret på det her værelse. I lejekontrakten, der kan I aftale, hvis der er særlige vilkår eller særlige forventninger til lejeren. Som udgangspunkt så har lejeren stort set ingen pligt til at hjælpe med vedligehold i lejemålet. Så hvis lejeren skal hjælpe med f.eks. vedligehold af blandingsbatterier eller afløb eller andre ting, så skal det fremgå af lejekontrakten, hvad det er for nogle forpligtelser lejeren har. Vi skulle have noget hjælp til en tilstandsrapport. Det er nok en god idé, så man ikke lige får afleveret noget på en forkert måde, eller tager imod noget på en forkert måde. Når lejeren flytter ind, så skal I lave en indflytningsrapport sammen, og I skal sørge for at få taget billeder af lejemålet sammen, så man tydeligt kan se, hvordan lejemålet var i det øjeblik, at lejeren fik adgang til lejemålet. Det samme gør man så, når lejeren fraflytter, så laver man en fraflytningsrapport, og man tager et nyt sæt billeder, så man kan se, hvordan lejemålet så ud ved fraflytning. Den istandsættelse, som lejeren hæfter for, det er egentlig forskellen mellem indflytning og fraflytning, og med undtagelse af almindelige sliderælde, som man kalder det. En anden ting, der også er rigtig vigtigt, når man skal ud og søge bolig, og søge bolig sammen, det er, at man har fornuften med sig, for der er jo desværre nogen, som godt kan finde på at snyde. Der er nogle boligsvindlere derude, og typisk så foregår det sådan, at de forsøger at få dig til at indbetale et depositum eller nogle andre beløb, inden du egentlig overhovedet har fået mulighed for at se det, du skal leje, eller møde det, du skal leje det af. Og udlejer, om det er nogen, der virker troværdige, eller det er ikke en, vi har lyst til at lægge rigtig mange penge hos.
Jeg vil så sige, jeg var sådan lidt det der med, at man skulle flytte sammen med en lige pludselig. At jeg troede faktisk, at jeg skulle bo alene. Men da jeg så havde mødt Jussi nogle gange, og vi havde fået snakket sammen, og vi var begyndt at skrive sammen om, at nu søgte vi, og vi skulle prøve at finde noget, så klikkede vi rimelig godt sammen. Altså, det er jo klart, der er både fordele og ulemper ved at bo sammen med en, man ikke kender, ikke? Men det er da super fedt at få muligheden for at få en ny ven, og i og med, at jeg ikke kender København, så var det rigtig fedt, at Morten kendte København i forvejen, og derfor så kunne vise mig rundt og kunne etablere mig i hans netværk. Jeg vil sige, at jeg har altid gerne vil bo sammen med. Jeg tror, jeg ville kede mig helt vildt, hvis jeg skulle bo alene. Det er jo lidt ligesom med alt nyt, ikke? Altså, man skal lige vente sig til det, når man kommer ind i en ny klasse, eller man kommer ind i en ny lejlighed, eller man starter på et nyt sportshold, så er der jo altid en tilvændingsperiode, og det er jo klart. Det har der også været her, men jo bedre man lærer hinanden at kende, jo mere finder man også ud af, hvordan man får tingene til at fungere, og det synes jeg, vi har været relativt gode til. Et sjovt eksempel er jo for eksempel, vi startede jo med at dele køleskabet op, ikke? Før der havde vi separate hylder med vores mad, men vi fandt ud af, at det kunne simpelthen bedre betale sig, at vi bare handlede ind sammen, og det var også meget hyggeligt at gå ned og handle ind sammen, og så kunne vi også spare nogle penge på den måde. Jeg synes, det var virkelig fedt, at vi fandt hinanden.